Det er lige er vi klar? Carlo Bambino. Carlo Bambino. Nå, lad os køre. Skal vi køre, eller hvad? Okay. Marcus Hortmann. Kom bare, Gustavus. Go. Er vi klar? Ja. Gustavus Bambino. Oh, what the fuck? Wow! Ah, der er is! Wow! Det er bare is, det her! Wow! Nej, hvor er det lort, det her. Overhovedet ikke. Ja. Kom bare, Johan. Full on carnage! Wow, Luna! Boys! Grineren! Fuck, det er hårdt at køre bag folk, der er bare støv over det. Jeg kan ikke. Åh, nej! Climbing. Mere jo bedre. Jeg kan ikke mere. Jeg er helt færdig. Go, Isa. Yeah, boy. Det der hul der. Ej, jeg har fået wait a minute. You! What the fuck? Whoa! Sygt, fuck, det er fedt. Det slasker bare op. I. Jeg har set en lift. Holy shit. Whoa. Ah, fuck. Jeg vil fucking gerne prøve det der. Her. Ah, fuck. Wow, shit. Oh. Det var nok noget mest random drop, det der. Man kan godt lave noget fedt ud af. Test track, hvor vi ikke står over. Boys, kom nu. Det kunne være så fucking grine. Vi kunne også tage fuld race run. Ej, det må sådan noget, man kan sige. Er det fuld race run? It's ja. Down test track. Så vi bare lige kommer i gang, okay? Ja. Wow! Boys. Fik du det på GoPro'en eller? Ja. Okay, vi kører! Vi kører! Wow! Fuck, jeg ringer.
senere. Kom her! Wow, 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 wow. Sorry, jeg var ved at falde her. Det trækker kaldt op. Men det er ikke særlig højt. Jeg fik den, det var meget god. Der vælter bare snot ud af mig. Skal jeg prøve pift? Ja. Vent. Ja. Åh! Åh! Oh, du nosebunkede den for syg. Woo! Go boys. Wow. Oh! Den er nøjeren at sende den der, og man lander bare mega flat. What the fuck? Nej. Det skete. Sådan en rullefald. Så fast i træet eller? Jeg fik lige et strå galt i halen. Nej. Jeg ved ikke, hvad er det værste lige nu. Jebis, mand. Det var meget intens dyr. Kan vi tage den her lige? Wow. Åh, det var hårdt. Er det den i hånden? Ah, jeg tror ikke, der skal med det. Bare lige med hånden lige ned oven den der. Ah, jeg vil lige få dem fjernet med vunds. Ah, men det er virkelig, virkelig blevet sketchy. Det gør en nas. Giv den gas. Ja. Fuck. Jeg er fucking bange for det. Oh shit. Oh, den sidder lort. Ja, så kører Markus for os. Jo! Wow! Er du sindssygt, der er meget fart til sidst. Go, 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 boys. Cut i. Oh. Yeah. Yeah.